for at tilgældegøre vores opgave. Skal vi rettes? Nej. Nå. Vi skal så funky. Nej. Vi har fået en opgave af vores chef, nemlig Sebastian. Vi skal lege Rødø. Nej. Vi har fået en opgave af vores chef, Sebastian Sprogø, som har tildelt os den opgave at massakre nogle psykopater, som findes på skolen her. Skal vi da til funky? Nej, skal vi ikke. Skal vi bare skrive nogle checks? Nej, mand, vi skal da ikke. Nej, vi skal skrive nogle checks, så var det party! Nej, fordi at jeg er til fyre, hvis I ville vide det. Nej, men du ser psykopater, der er så funky. Nej, jeg synes bare, at vi skal gå ud og fuldføre vores mission, som vi har fået tildelt, og så derfor vil vi få en masse pakker tykkøkonomi. Hvem er det der? Det er Ursula. Jeg er fat i laboratoriet. Men vi er her for, at vi skal finde 2 psykopater, men jeg ved ikke helt, hvordan de ser ud eller hvad. Jeg har tænkt, at hvis vi skal finde det edderkop, som vi så for lidt siden, så skal vi have brugt en gram for A og en gram for B, og så skal vi have 45 grader den ene vej og den anden vej, og så har jeg endelig beregnet til at edderkoppen en funky Nej, funky Nej, du skal bare sige til hende. Vi skal have en edderkop, og edderkoppen har jeg beregnet til, at skal være lige der. Der? Der skulle ikke noget funky her. Ej. Det skulle ikke være en edderkop. Ej, du har tænkt, jeg beregnet til, at det var lige det her sted. Det var ikke det, jeg havde tænkt mig. Jeg kan ikke lige høre, hvad du siger. Jeg snakker lige. Ja, men jeg har tænkt... Funky! Jeg har tænkt, hvis vi skal finde det og hvis vi skal dræbe det, som vores opgave egentlig er, så har jeg tænkt mig, at vi må blive nødt til at splittes ad, fordi så får vi en større mulighed for at finde det. Og hallo! Koncentration! Koncentration! Vi bliver nødt til at splitte os ad. Jeg går 180 grader den vej. Og så går du den vej. 90 grader den vej. Og du går den vej. Og så bevæger vi os rundt og kigger. Det har jeg jo sagt. Ja, jamen du skal bare, hvis du ved, hvad jeg mener, ikke? Du skal sådan, ja, præcis, det er det, jeg siger. Det, ja. En dansepartner. Ursula, nu skal du se, hvordan jeg gør her. Jeg binder en lasso, som skal fange spøgelset, eller det såkaldte spøgelse. Personen, som tror, at hun er et spøgelse. Så gør man sådan her, og så sådan her. Masse her. Ej, det var ikke lige sådan. Sådan her. Det var vi det. Hjemme. Ja. Sådan. Nu er der en lasso. Og så skal du sådan der. Og så går jeg herover, så hiver jeg den op, og så klipper hun ind i den, og så fanger vi hende. Så.
Har du tyggegummi? Nej. Nå. Nå, men jeg synes bare... Jo, jeg er ude af tyggegummi. Hej, hej. Rumper mennesker tyggegummi. Nej, nej. Ronny baby. Sige den vej, og I andre går 90 og minus 90. Men jeg går den vej, og så prøver vi her. Okay, vi... Ja, det sagde jeg også, men jamen, du skal bare... Sådan, ja, præcis. Ja, og så skal du... Ja, har jeg jo sagt. Jamen, Og stor danse med en. Bunklam krokodil. Hallo, har I tænkt jer at filme en scene, hvor der er i... Opdager du? Nej, det gør jeg ikke. nej da. Slet ikke. Nej, men hallo, jeg skal lave en scene, hvor det er, I snakker om, hvorfor I er her. Sådan, jeres mission. Ja, det siger jeg lige nu. Hej, kamera. Dag 1 på tirsdag morgen. Tirsdag morgen. Det er tirsdag morgen, dag 1. Psykopathjerne, de leder efter edderkoppen. Der er nogen, der har fået glosuppe til morgenmad. I hvert fald. Og så ja, det er dag 1, og vi skal finde edderkoppen, som vi så i går. Dag 0. Og ja, det er ligesom vores mission, og i morgen så tror jeg, at vi skal finde spøgelset, som vi så på dag minus 1. Jo, jeg filmer mig selv. Bum, bum. Bum, bum. Jeg filmer mig selv. Det er min videodagbog. Og jeg har tænkt mig, at hele verden skal se det. Jeg lægger det ud på MySpace, og jeg regner med at få 4.000 milliarder views. Det er det, det hedder. Jeg gjorde det ikke. Og så var det Jeg tror, at Peber synes, at faste fidus er lidt underligt. Synes du ikke, Peber? Jo. Nej, det er ikke så godt. De har tænkt mig at få en masse fans. Det er ikke så dejligt. Og vi siger hej hej til verden. Hej. Det er dag 2 her i dag. Jeg hedder Fester Fidus, og nu vil jeg fortælle, hvad vi vil lave i dag. Vi skal filme, at Peber hun bliver hængt, og nu går jeg ned til dem, så I kan se, hvem det er, vi skal have med i scenerne i dag. Hej Peber. Nu skal du fortælle dine tanker til dag 2 videokameraer. Og du skal fortælle, hvad du skal lave i dag. Jeg skal ikke bruge strøm på at bare filme for ingenting. Det er vores videokamera. Nej, vores videodagbog. Videodagbog. Dag 2. Nej, I skal ikke lave video. Ej, lad nu høre med at være sur, bum bum. Nej, jeg er ikke sur. Jeg skal ikke lave video dagbog nu. Jeg har ikke fået min gode vinkel. Det er holdene bag filmsættet. Og jeg skal fortælle jer, at jeg synes, at i dag bliver en god dag, fordi at vi skal filme, at Peber bliver hængt, og det er sindssygt sjovt. Og ja, nu synes jeg, at jeg har fået nok af vores videodagbog i dag. Og sig hej hej. Hej hej. Ja, god aften. Mit navn er Mia, og i dag vil jeg fortælle en historie, jeg har oplevet i hverdagen. Jeg var engang ude på den grønne eng, som I kan se derovre. Jeg kan ikke se den. Nå, men jeg var derude en gang med 2 af mine bedste veninder. Og så lige pludselig så vi en mand, som bare stod helt stille og lavede nogle fakte bevægelser. Nu prøver jeg lige på at gengive, hvordan det måske lidt så ud. Lad mig lige vise jer det. Det er sådan. Jeg viser jer, hvordan jeg kan snurre kameraet rundt. Det er sejt. Bare sindssygt sejt. Først. Nå. Lad mig lige vise jer, hvordan det så ud.
det var rigtig spøjst at se. Og nu vil jeg sige farvel. Hej hej. You get the liver out fun. Hot star every girl. And you know I'll never stop. Every girl and the boy all I need. Every guy. Look at the best. Hej Ursula, hvordan kom det i dag? Jeg synes, at lige I skal møde min ven Ursula, som jeg har mødt på en dating site. Jeg er rigtig glad for hende. Vi klinger totalt godt sammen, og vi har rigtig meget snak sammen. Og det synes jeg bare lige skulle vide.